Emil også. Nej, det er stadigvæk ikke over. Hvad er det ikke? Ring til mig, at du kunne gå tæppe rammer det. Ja, det havde jeg hørt. Hvad er det så taget? Tag over. Hey. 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 Hvad er det samme Hey, kom her. Vi skal præsentere tegninger. Sejt. Vi holder fremlæggelse ved mig og Isabellas tegninger, og vi tager dem på en anden dag. Det kommer til at tage lang tid. Den er rigtig flot. Den er også rigtig flot. Hvor mange har du hende derinde? 3. Den er også rigtig flot. Ej, det er julemanden, der er ikke. Det er simpelthen med pakkerne. Den er rigtig flot. Og den er rigtig flot. Det var dengang, vi var i New York, så tog vi lige noget Starbucks ned i kakaoen. Eller netop. Så har vi den på sådan. Det er fordi, jeg løb ind i en dør i New York, så den har jeg også lige tegnet på millimeterpapir. Og det er fordi, at Isa hun sked så meget i toilettet, at det stoppede. Så Kalle kom med supper, og det er Isabella med bukserne nede. Og det er toilettet. Og det er også han, der var med i hjælpen. Og så har vi... Vi har en nalebog. Hvor er din tegning af Steffen? Se, den her. Ja. Det er Steffens værk. Hvor har du ellers tegnet nu? Jeg har tegnet den der elefant der. Hvor hen i mappen er den? Så en cirkus midt i. Der tager den. Så. Og der er et eller andet. Det er en glas. Ja, rolig. Jeg har noget væske her. Tak, Morten. Jeg har det på video. Nå, jeg får gerne. Matematik. Kom ind og luk døren efter dig og vær med til vores fællessang. Det lyder spændende. Her, vi sidder her og synger en fisk sammen. Skal vi ikke synge Let It Be igen? Ja, en triangel, så kan du gå af mig. Triangel solo. Hvad er det, I sidder og laver? Sidder I og skriver sange eller hvad? Og hvis I kender dem med Let It Be med The Beatles, så kan man synge dem nu. Så kan man synge dem nu? Man kan også godt lade være. Hvis man ikke kan synge. Jeg kan ikke finde en anden mappe, der stod lidt bedre. Hvis man ikke kan synge, så må man gerne sige stille. Det er jo bedre på guitar. Hey, mig sidder ved sådan noget. Nej. Nej. Okay, jeg tror ikke, jeg kan være der alligevel. Så. Nej, jeg kan ikke være der. Kan du bestemme dig? Du må bare skrive arbejde. Man behøver ikke lave noget. Omskriv til procent 0,20. Hvad er det? Fucking 30%. Ej, der er bare 20. Okay, det er så dejligt. Synge.
Hey, vi er inde hos pigerne, der ruder rigtig meget hen, som I kan se. Nej! Det siger de simpelthen. Overhovedet ikke. Hvad laver I? Kan vi klare det? Spise pepperne her. Vi laver sgu da ikke afsløre. Vi laver yoga. Fordi... Nej, nej! Okay. Hvad? Hvad skal du bruge det til? Det skal vises på en DVD. Nej. Så man kan købes. Ja, nu er vi så ude ved bålet, som I kan se, og der står på folk. Ej, fuck, mand. Det er ikke sjovt. Jeg har lige fået røg i hovedet, mand. Du tager ikke billeder, vel? Nej, jeg filmer kun. Filmer? Ja. Jeg filmer det. Hvorfor skal den der lyse? Det er fordi, han skal kunne se os. Hvor er det bare klamt, det der? Det er nærmest ikke den, der har på det, ikke? Ja, så bare den, der så søger jeg på det, ikke? Ej, hvor klamt. Er det rigtigt, nogen anden passer ikke? Snyder du lidt en gang imellem mig? Lige slår en lille lægge. Det gør du, det kan jeg se på dig. 5% er med falske. Det er godt, du klamt. Jeg vil sige, at du laver teaser en af dem rigtigt. Ja. Du har 30. Helene, du bliver ramt. Jeg kan ikke ramme den rigtig to. Ej, hvor er det grineren! Ej, hvor fedt. Kan du også gøre det med trakteren? Ja, jeg gør næsten på alt. Hvad tænker du? Hvad tænker du? Du går fint ud, Jonas. Du går fint ud. Det var bare hele. Det var godt, at han står og filmer, der ikke skal. Det var sådan noget. Var
lang tid kan hun holde den? Her, det er bare dejligt. Nej, det er så dejligt at have sådan en fed og oppe. Dejligt, ja. Lugte fransk. Helt ærligt. Skal jeg gøre det igen? Nå ja. Må jeg ikke gøre det på min mave? Det er bare næppe, det der. Ej, jeg er så rigtig stor. Ej, hvor ser det bare ikke godt ud herfra! Jeg tror, de ser ud op herfra! Ja, og nu er vi så på vej op på vores lejr, pageholdets lejr. Og vi sidder her rundt om bålet, og det er jo rigtig hyggeligt. Du skal nok ikke filme det herovre. Åh, for helvede, mand. Nej. Du er heller ikke gerne. Dækslet. Så det er godt. Jeg har det. Hun er sej. Det er også den Christian, der skal ikke filme det over. Hvorfor? Hun prøver at kigge. Det er herude på siden af. Og det klemmer vi lige lidt i. Hvem er det? Det er Charlotte. Er det ikke? Jo. Drenge, skal vi tage en fællesang? Nej. Vi smadrer Christian dagen lang. Vi er Q, vi er Q. Nå, den kan jeg ikke. Du kender ikke den? Ej, får bare sådan brugt i køkken. Altså, jeg vil gerne sige en ting til, skal vi ikke sige en ting? Til Dan, og alle de andre folk, der ikke er med. Dan, Kim, Tower, Nika. Det var dårligt. Vi hader jer. Vi hader jer alle sammen. Fuck jer! Fuck jer! Og jeg har sagt ikke noget. Nej, det var godt, der er lidt turen. Især du sagde lidt med ej, Tower, jeg skal ikke sige noget. Fuck, det er ikke det. Nej, det er det. Kom nu. Hvis der er nogen, der er nøje til at skrive, altså. Det er sådan noget. Kom, kom hen. Godmorgen! Og vel, jeg synes, det er rigtig flot. Og vel, jeg synes, det er rigtig flot. One time ever. Og til The Star Q, som er i gang med at flække en starme faktisk med en økse. Og ja, det er så Q-løgn, ikke? 5 slag og sådan en flække, ja, ligesom alle de andre, ikke? Der er nok en, der bliver nødt til at holde eller sådan noget. Er du sindssygt, jeg skal ikke holde. Nu står I og skændes om, hvem der skal holde stammen. Det er en tegn på, hvor gode hippierne er til hippietiden. Du kan bare trykke der eller sådan noget. Er du sindssygt, skal jeg lige flytte? Nej, der skal stå rundt, der skal stå sød. Hva? Det er jo fint med en til ild i brændovnen. Hvad siger du? Skal jeg nå ild i brændovnen, hvis vi lige har noget af alt det her af? Ikke det der. Jo. Det skal vinde så. Så er det varmt. Kan det? Din lortes træst. Træst du. Det er... Vi kommer så på besøg, og det er jo ret spændende. Nej. Jo, den er allerede begyndt at flække. Er den der? Ja. Der skal jo 10 flæk til dem. Jo, det her. Okay, det var dermed. Nu tager du over. Skal jeg tage over? Ja. Nu skal Christoffer til at lege... Og man kan se, så er der kommet en revne i stammen. Så der er den i gang med at blive flækket, kan man se, og det er ret spændende. Vi er i gang med at lave det, man kalder en stammeflækning af træstammen. Skal jeg lige prøve på en sådan. Nu kommer den, som I kan se. Som I kan se, så er den ved at flække. Og vi zoomer lige lidt ind på det, som I kan se. Nice! Og det kan I jo godt se, det er et tegn på, at vikingetiden fungerer stadigvæk. Nu er den lige ved at komme, kan I se. Det er lidt ligesom små børn. Eller...
Nu prøver han på at løfte stammen, og det er jo ret spændende. Det er så vildt. Nu vælter han så stammen. Han prøver simpelthen på at knippe stammen. Ja. Yeah. Så over med grig! Jeg får ikke over, at du har vendt den om, så er det lige stykke den to på. Du har holdt nok. Der er der bøj. Her ser vi vores bål. Jamen, det skal du ikke, det der står ikke. Nu skal vi se, hvor kyvefolkene sover, hvor vi sover henne. Det er her vores dejlige rum er. Og der sover vi så i natten. Næh, der står en lampe. Det er ret spændende. Det er shit, det her, det er bål. Det er totalt frækt bål. Det er en sav. Tændviske. Vi vil gå ind igen og filme. Det var startet hytte. Jamen, nu skal vi hejse Dannebrog. Det er jo ret spændende. Her ser vi så holder der gang med at gå rent efter morgenmad. Dem skal vi filme lidt mere. Det er vi godt lide. Så man kunne godt genbruge isen. Lys! Hvad ser du på? Fryst! Det er bare en lille smule snot. Ew! Du gider at tørre den der op. Ja, men serviet. Det er en lækkert. Ja, det kom ud af din næse. Nej, det kom bare ud af munden, men det havde været en. Ad. Fryg! Og det kan jeg fandme godt sige, det dog, hvis du kommer for tæt på, man. Så banker der kraftedeme, men så er der håndmad, og så lader jeg bare ud, fordi jeg kan ikke holde mig selv ikke tilbage, fordi hvis du kommer for tæt på, jeg kan godt se den der streg der, du er min streg. Det er godt se, du kan godt se, at jeg har delt banen op her, så du kan nå den, ikke? Og så banker der kraftedeme, det kan jeg godt se, der dog. Fordi jeg stadig kan styre på en halv sådan eller anden, når jeg først kommer op. Men nu er ikke engang, at han skulle gå ind, når jeg siger, han skal gå ind på sit værelse og rydde op, så mener jeg det. Du skal kraft, jeg ved ikke, så det er tro mig, med den finger der. Jeg gider ikke se på det. Frys! Den er simpelthen for skabt til. Den er så skabt til. Tak for fingers. Nej. Tak for nu, fingeren. Stop nu. Jeg lover dig, I skal noget. Sidste gang, der var noget gjort. Ja, sidste gang, der fik du min ven til at gøre det, så var der jordskæld samtidig. Så du har gjort, han tror kraftigt, men du er idiot. Ja, please. Tak, Emma. Det er ja, Undskyld, er den sidder der nu? Ja. Sæt væk! Men jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst. Ja! Sæt væk! Gør det bare! Undskyld, men vi så altså ikke helt, hvad turguiden siger. Jeg ved godt, det er en russisk tur, men I må måske godt prøve at lave det der oversættende eller sådan et eller andet. Er du gået forkert? Det er ligesom bussen til Rusland. Nej, det er rent af tusen. Rys! Der var en myg. Jeg reddede dig lige for malaria af uden der. Du må være, at vi har din fede af, mand. Du kunne have fået malaria, mand. Jeg lige reddede dit liv. Er det dejligt til? Og pur, mand. Ja, hvis var det fyre i nede håret. Eller hvad? Nej. Det er jo fyre i håret. Du skal hjælpe dig, prøv at se. Jeg kender den mange bedste kur. Kom nu. Nej. Først skal du skal. Jeg giver bare en kæft, der er lige sådan noget at gå i den stilling. Skovskidestilling.
okay, men altså, det er så åndssvagt, at du står og peger bare ned på et eller andet på sten og jord og plader, altså, det er slet ikke nogen grund til. Prøv lige at se. Du siger, at jeg skal smække dig, men det her er ikke rigtig lyst til. Kom nu! Hvad så? Røs! Du kan jo gøre... Hvis vi tager det bagfra... Ej, det bliver sgu... Ej, det bliver sgu... Ja, du har ret. Det er en hemorrhoide. Nej! Ej! Den skal skæres. Men hvordan fanden er den blevet større til en kastanje? Røs! Du skal fælles, og jeg kan ikke komme en røv. Ej, du skal da trække de der bukser op for helvede! Ellers kommer du sgu aldrig ind på nemt. Okay. Ej, helt ærligt. I mine mange år som dørmand her på nemt, der har jeg sjældent set noget så... Hvor bedre det her, hva'? Jeg håber ikke, du skulle bruge den der sådan noget. Det skal jeg ikke nu. Hun er så øller af dækken. Hvorfor er så meget så stort? Det kan ikke forstå det. Fordi de kan komme helt herop, jo. Men hvorfor skal de ikke gøre det? Altså, hvorfor er det sidste i boksene? Åh, du har ret. Hvorfor det er helt våde. Du er godt nok ulækker. Hvorfor det tager du? Du tager den ned. Ja. For at se. Det tror jeg også, fordi hvis jeg nu skulle skide, så passer det ligesom, ikke? Åh! Det der, det var for mig. Øj! Ej, seriøst, har du lige været ude og seriøst, de der strømbukser, man til lille en eller anden giraf eller panda eller et eller andet? Seriøst? Skal du bruge briller eller sådan noget? Seriøst, altså, jeg har nogle. Det gælder som om, man ikke skal gå på styrfrem. Øj! Ta-da! Det er flot, hva'? Er du noget, mand? Er du noget? Røse! Altså helt ærligt, jeg har sagt til dig, at du ikke må lege fugl her. Kom nu! Ja, men de gamle mennesker her på plejehjemmet, de kan ikke tåle det. Det er for mange bevægelser. For mange bevægelser. Så er det altså mit måde, dengang han er flyttet. Op i luften. 10.000 på det, jeg kan godt fortælle. Det forklarer lidt min hjerne. Ja, det må man sige. Det kan man ikke sige. Hvad vil din mor? Hul. Ja, det er altså ganske vildt, du har det under armene. Skal jeg ikke mobbe mig? Hvor skal vi hen? Vi skal til Afrika. Vi skal til... Og så skal vi... Hvad laver afrikaner egentlig? Hvad laver de? De spiser træer. Okay. Ui! Det laver de jo. Kom tilbage! Det var bare for sjov! Du sagde, at jeg fik 10 kroner, hvis jeg hoppede op i det der træ. Ja, men... Far, der er deroppe. Ja, men det skal du ikke spise igen. Jeg vil have det kæft. Ja, men den er lige stukket af fra dig, og du har stadigvæk en lille smule hale siddende i munden. Frys! Det er klogt. Svampen smager godt. Okay, svamp. Det er svamp. Åh, noget gætte ryse. Lad os prøve. Du... Jeg tror, det er meget godt rusmiddel til, hvis du kan bruge det. Nej! Men det er overordentligt godt afføringsmiddel. Hvis du kigger rigtig højt. Jeg har taget noget frokost. Nå. Ja. Jeg ved det. Vi skal lave, der skal starte 100 pølser.
Han laver sådan... Vi har taget billeder. Skal vi ikke gøre det på den her? Tag billeder med den. Ja. Bare prøv at se. Men så skal jeg ramme lige i kinen. Jeg kunne bare høre lige før, så sagde jeg, hvor vildt mit øre. Jeg har bare flere gange. Ja. Nej, det er nogen af sig nu! Vent, ja, jeg piller. Den her vej rundt. Jeg finder den ned der. Og der står Jonas. Ej, hvorfor er den brændt? Er det saven, eller? Nå, kæft, det er så meget. Skal vi lige sørge på den tid også? Nej, nej. Den kommer til at køre rundt, når det er slår. Ej, nu er det for tidligt. Du er ikke engang halvvejs, tror du, eller? Nå, ja, vi går lige en tur her, og der er jo gang i stikket her. Hej Bjarne! Nå, Bjarne! Det ser spændende ud. Vi har ikke nogen viskestykker. Mm. Der er jo slet ikke plads, der lige er klapper. Ikke flere kopper, du kan lide dig i kassen. Kom. Ja, tak. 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 Wow! Oh. Jeg vil sgu da have tisse i koppen. Nej, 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 det er sjovt. Jeg pisser da ikke i koppen. Det er ikke så sjovt. Jo, det er. Du kan ikke spise dig. Tak. Musik til opvasken, det er altid godt. Så bevæger vi os ind i stuen, op på stuen. Jeg skulle først være her. Toiletterne, læg mærke til dem. Det er rigtige toiletter, faktisk. Det er helt rigtige toiletter, og de kan skylle. Så det er faktisk meget godt. Det er det. Så går vi videre ind her. Jeg tror, der er liv herinde. Der er lidt liv herinde, tror jeg. Hej. Han benytter sig groft af vores arabe. Vi er her ved at true os med at kaste edderkopper på os. Okay. Det er ikke særlig godt. Hvorfor har du slips om hovedet? Jeg har to slipset på, fordi jeg kan ikke... Jo, tak. Jeg har åbnet for dem, der laver bolsjer, og lukket igen. Det var der ikke nogen, der kunne, så det måtte jeg. Ja. Ja, det er stærkt nu, hvis der er nogen. En kvarter siden. Har du ikke nogen bolsjer? Jeg har ikke fået nogen, nej. Hvor var du henne, Emma? Du skulle have været til bolsjerfabrik. Det er ligesom her. Josefine har lavet bolsjer på mig. Det sagde hun. Og er der ikke nogen? Og Nana, der har lavet bolsjer til mig. I skal være klar om 20 minutter. Hvad skal vi? Ja. Jeg har været sige det! Skal vi
klar til at gå udenfor, eller? Ja, altså, nogen skal være udenfor, nogen skal være indenfor. Okay. Ja. Se hvad? Se, hvad skal lave? Ej, er du klar over, at man kan se, hvis jeg zoomer helt ind, så kan man se, hvad du har oppe i næsen. Det er godt. Der er brændeskuret, og der er nogen nede, der er ved at se at brænde. Det er Starkfugl, der øver sig på at lave lys. De øver sig i at lave lys i dagslys først, for det er det nemmeste. Og man kan se her, Christian her, Christoffer, ja, prøv lige at ryste på hovedet engang. Ja, det er ham, der har ansvaret for de der moving heads, som vi kender. Nej, det er ikke mig. Det er ham der. Det er ham, det er der. Nej, det går ikke godt. Vi er altid tårne at lave moving heads. Har I sovet i shelteret? Ja, og vi skal gøre det igen, du. Ja, det er også blevet fedt, der. Ja. Pas på flopper! Ja, du må ikke smadre flopper, så bliver vi sure. Kæft, du. Noget af brændet skal I smide ind i skuret. Ja. Ej, det var slet ikke højt nok. En gang til. Skal I sige brede? Nej. Ej, hvor godt. Og jeg kunne bare mærke, at I mente det. Hvor er det dejligt, og hvor er I søde. Og hvor koldt. Hvor meget du har råd? Vi skal bare lade alle sammen. Så er det store, bullrunde tyr, der gerne vil sige noget. Vi mangler viber eller kage. Der er nogen, der kan kage for viber. Hej. Og velkommen. Velkommen. Lige om lidt, så skal vi alle sammen ligesom samles i en række. Så skal vi lave noget sammen. Men vi skal lave det sammen hver for sig. Det betyder, at I skal ligesom deles på midten. Og nogle af jer skal være sammen med Christina. Hej Christina. Hej Christina. Og nogen skal være sammen med Daniel. Hej, Daniel! Og det, som vi gør, det er, at nogle af jer har prøvet at være med før. Og dem, som har prøvet at være med før, det ved de godt selv, hvem det er. Yeah. De skal være sammen med Daniel. I må gerne sige hej til Daniel. Hej, Daniel! Og dem, som... Ej, skal vi ikke lige klappe af hinanden, fordi det var vildt nok godt sagt. Ja, det gør hippier. Hvor er vi gode, som ikke har været med før. De ved selv, hvem det er. De går sammen med Christina. De går sammen med Christina. Og Christina vil gerne være, når vi er inde her. Vi skal passe på indeklimaet, hvis vi er inde for. Men dem, der kommer i Daniel, de skal så passe på udeklimaet. Men det er jo dejligt hver dag. Ej, jeg gider ikke være for. Ej, ja. Det er de her negative tanker, så må du godt lige ligge på en stor... Ind med diktatur og kommunisme! Så dem som skal med mig, I skal sørge for at få noget tøj på, for vi skal udenfor. Jeg er det modsatte af vi mødes lige herude. I stedet for et menneske, der styrer. Vi skal have et billede af en mand, der filmer. Vi skal filme. Det er et billede af mig. Nej.
tog mig også et billede af dig. Det er lige et billede. Det er blevet nødt til at adlyde, kan du se. Det er det, der er sket, der er sket til. Så er lidt selvportræt her, ikke? Aha, så glad, man. Skal vi have, hvad det vil? Måske en lejlig sansedej. Når man bliver sådan lidt gammel, og prøver at blive slået for et eller andet, så skal man lukke øjnene og prøve at følge alle de andre. 5 sande. 4 er der. Der er 6. Men hvis man lukker øjnene, så er der kun 5. Så hvis jeg sådan ligger ned på gulvet. Så er vi på hyldetur igen, og det er jo dejligt at være på hyldetur, og der sker mange spændende ting på den hyldetur. Nu skal vi ind og se nogle dramaelever, der ligger på gulvet, og det er jo meget sjovt at se, og det ser jo ret dumt ud, men I kan lige prøve at kigge. Her ligger de så bare og daser den. Det er jo ret sjovt, ikke? Altså, de bare ligger der, ikke? Og lad os da gå ind til dem. Ah, okay, vi er der. Undskyld. Jeg er lige oppe og svømme en gang her.
Ej, hvor er det ubehageligt, når man har det. Når I støder ind i en, så prøv at sådan mærke. Mærke, om I kan se, hvordan det er. Hvem regner du ellers med dig? Ja, det er det stræk. Nå, hvad er billedet, ikke? Ja, man kan se det gennem øjnene. Der er en D'er. Og en D'er. Det er sammen. Okay, med alle de arbejder, så der bliver en der. Der står en herovre, ikke? Det er fint. Jeg er ikke. Jeg er fint. Jeg hedder Fjern. Så, nu står jeg med en ny. Det ved jeg ikke. Det er mig. Nej! Det er ikke. Det er ikke. Prøv at mærke, hvordan man øremærker. Det er sjovt. Kan du se, at jeg kigger sammen, og jeg ikke har set? Det er ikke rigtigt. Men jeg bruger meget hørsel. Jo, jeg kunne mærke det, fordi der er en eller anden, der bliver ved med at holde med. Ja. Du har sgu altid. Okay, jeg tager det. Min luk. Jeg har fri. Hvordan de kamer op? Fik de ånd i øjnene? Der var bare lige en tradition. Der var nogen. Du kigger! Au! Hvem sagde det? Ja. Du ser der, så er de ret mærkelige, de her dramaelever. Og ja, de kan jo selv sige, at det er en af de færdige, men vi var altså andre dramaelever. Som er han, og de leger noget til fat, tror jeg nok. De står nogle rundkreds, og det er rimelig mærkeligt, men vi kan lige prøve at kigge. Det lyder en smule fæsen, det her, når jeg lige stadigvæk skulle droppe i pjattet, ikke også? Men det er faktisk energi, der du ser. Også på scenen. Når man sidder og kigger på folk op på scenen, så skal du se, at du vil se sådan en energi, og viser op på scenen. Så du kan mærke det, det er sekund. Vi skal mærke hinanden. Det er derfor, jeg godt vil have til at stå her og kigge på hinanden først, inden du går i gang. For I skal mærke hinanden. Så når du går, så bryder du den her kontakt. Der
Ej, det er sådan, man plejer bare at kunne sådan helt. Vi mærker det, vi er begyndt at summe i mine her. Jeg ved ikke, om I kunne mærke på min nederste og nederste. Jeg begyndte at summe, og det er når man når det på. Jeg ved ikke, hvad aner ikke, hvad når det summer i hånden, så er det tid. Og vi løftede, altså du kunne selv mærke det. Det var sådan her. Og vi kan lige prøve, nu fik vi ikke prøvet inden, men skal vi lige prøve nu? Nu har vi energien med. Prøv lige at sætte dig ind. Prøv lige at sætte dig ind. Det er altså ret svært. Au! Jeg ved ikke, hvor det passer, men jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet noget, så jeg har prøvet med en smerte. Og så skal vi piske sådan et sted. Så er det også koncentration. Fordi så er den, der sidder på knæene, skal sådan fornemme, når den står ovenfor, vil slå i hovedet sådan lige så stille, der den falder. Bare lægge hænderne sådan, du. Og så skal tørklæde eller hvad I har, ramme hovedet. Men før det, når I, der står op, lader hånden falde, så skal I sige nu. Og så gælder det om for dem, der sidder på knæ og dukser. Det er jo ligesom den der reaktionstegn med kuglefælde. Det er ikke rigtigt. Når hun står med hænderne her, og så har hun det her tørklæde, så siger hun nu, inden hun slipper. Eller hun slipper ikke, inden hun lader hænderne falde. Og så gælder det om for dig, at når du kan mærke... Ja, så det kommer an for dig, om du kan mærke, hvornår hun slipper. Og så skal du dukke dig. Så hver gang du kan mærke, at du... Nej, man skal sige det ind i sig selv. Okay. Ja, man skal sige det ind i sig selv. Nå, jeg skal se, om vi kan føle. Jeg skal sige nu ind i sig selv, og så lad den... Nej, så er det ved. Vi skal bare prøve at... Ja, lad os få den ikke her. Okay, så vi skal bare sige nu, og så... Ja, ind i dig selv. Og så lad den lige så stille falde. Ja, tænk nu. Nå. Er det lige meget, nummer gør det? Ja. Nå, så må du gøre det flere gange nu. Ja. Så når du snart falder ned, og så hvis der ikke er nogen reaktion, så tager den op igen. Så det er det, vi skal, dem der står op, skal koncentrere sig om at sende nu ned til dem, der ligger på knæ. Og omvendt. Har vi så Henrik, der er gang med at snitte, eller? Jeg har fundet min spasser. Du skal finde en rigtig kniv, det plejer til. Det sagde om dine karler, jo, det skal kejle. Den kan man også godt bruge, det er bare ikke så nemt. Hvorfor kan røg over? Der. Jeg finder den for dig, hva'? Det er den her. Nej, hvor du god! Ja! Åh, der var også. Hvis den kan være skarp. Og hvis du filmer mig med, så får du den i benet. Ja, det går ikke. Har du bananer med? Nej, jeg har ikke rigtig købt nogen. Her sover vi så inde, men helt rettet. Se det, her har vi to af vores ja, hvad, han er vores moving head mand. Han kan finde noget at styre de bevægelamper, der larmer.
Og Kevin, han er der bare. Jeg synes, det er mig. Han er der bare. Du skylder mig også penge. Ja, så er der også lidt ekstra til en gave. Og her har vi vores bål, og det kan ikke rigtig lave andet end bare bål. Og der skal til at have noget mere brænde på, kan jeg se, folkens. Det er bare et bål. Det er bare et bål. Ej, køb dig noget penge. Det er ret hyggeligt. Det svarer på livet. Okay. Det... Skal jeg ikke få at røre ved det igen, og så brænde mig? Det bliver ikke pænt, da du først har taget ind på os. Kage? Okay. Nu kan gå og filme. Kage sundt. Hav. Næh, der har vi Louise. Hun er en drama-elev. Hun gider vi ikke snakke med. Ja. Hvad skal vi ellers gøre? Her ser vi så køkkenet, og det er værd, at skulle slukke en spot, og så bliver jeg blindet med mig selv. Der er simpelthen købt 2 kilo kød. 2 kilo er de gamle med at tilbrede. Det er ret meget. Det er ret meget. Det er ret spændende. Så, spændende. Ui! Åh, fræk. Kom og læser lys. Så. Patrick starter, og jeg ved godt, at der er nogen af jer, som siger, ah, jeg er ikke rigtig god. Det var svært, at ja, men prøv alligevel. Gør det så godt I kan. Få det til at fylde, hvis ikke det fylder mere end 20 sekunder eller sådan noget. Så prøv at trække den alligevel. Og vi bliver filmet, men det her film, det bliver får ikke kun, det er kun jer, der får det. Det vil sige, at vi prøver jo på den der DVD, som vi laver, når det hele er slut. Og så får I jo med alt, hvad der er af ting, som kunne ske. Eller, jeg tror, det er en 20 eller 40 kroner, jeg svarer til for. Men det er kun til jer, der er ingen andre, der ser det. Jeg skal ind ad den anden dør. Grunden til, at jeg også filmer, det er, at vi typisk oplever, at der kommer nogle rigtig gode idéer. Og for at huske de gode idéer, så vil jeg også gerne se det på video. Ja, men Patrick starter, og jeg synes bare, hvis Patrick er bra, så gøder vi ham med. Tak alle sammen, og velkommen til Madkøkkenet for Lesbiske. Nu er det jo sådan her, at vi lesbiske har været rigtig gode til at lave mad, eftersom vi kun har købt den i forhold, ikke også? Men nu er jeg sådan, at jeg kunne høre, så snakke meget hurtigt, så I skal bare lære at følge med, fordi det kommer sådan hen ad vejen. Ser du, vi har meget speciel gæst med i aften. Det er Oliver Bjerghus. God aften. Ja, Oliver Bjerghus. Det er så meget hyggeligt at have, men hvorfor er du her? Fordi jeg er i sandhed til kvinder. Ja, det tror vi da. Så du er også lesbisk? Helt korrekt. Godt nok. Så, nu skal vi så lave, hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave grundlumpe.
Nå, vi skal have Grønne Omlø. Ja, det bliver spændende. Nej, det er ikke Grønne Omlø. Det er sgu slet ikke tøj. Jeg ved, hvordan det er godt. Fint nok. Godt. Og jeg har så min kæreste Dorte med. God aften! Dorte er mit livs store kærlighed, ikke også? Jeg elsker hende over alt på jorden, ikke også? Hun kan lide mig, selvom jeg har en svær mave og hængepatter. Jeg havde også selv hængepatter for 20 år siden. Jamen, Dorte, det snakker vi ikke om. Godt, og jeg skal have. Vi går i gang. Tak, alle sammen. Vi starter med den her. Det her er et mobilæg. Det er sådan, man kan tage mere rundt omkring. Godt, så laver vi det her. Sådan. Close, færdig, good, godt, så, det skal vi bruge i. Ikke også, Oliver, vil du gøre det? Ja, det er det. Åh, for satan. Nu, tager vi lidt rasp. Tager lidt rasp, vi tager det. Ej, Oliver, du gør det forkert. Jamen, vi skal bruge noget rasp. Vi skal ikke bruge rasp, Oliver. Vi skal gå en blø. Det er sådan en skinkesnit. Man kan kun fylde over mig lidt til. Det er det altså ikke grund om. Det er sådan en skinkesnit. Man måske stige, og så tager man noget skinke, og så tager man rasp. Jeg slet ikke tænkt i tanken. Ja, men ikke skal vi stadig på rustig! Siden jeg blev fotomodel, har jeg udviklet mig meget smadret. Jamen Oliver! Nej, det er ikke på rust, der skal bruge æg! Jeg ved det godt, men de her lå lige smidt. Jo. Ja. Det virker fuldkommen perfekt. Godt, vi går i gang. Vi blander lidt over det, og så rører vi lidt. Klart, altså det er pastaslag. Tak alle sammen, vi har lavet pastaslag. Ja, vi har lavet pastaslag, det synes jeg også. Farvel alle sammen, vi ses i morgen. Tak dog. Hvad var din sætning? Kalle. Nemlig ja. Som? Kan vi ikke lukke døren? Næste! Hvem melder sig frivilligt? Nej, det var det gøre. Det går i søvn. Fuck det. Så jeg skal sætte sådan mig. Godt morgen! Sådan. Kom med fede sko. Det synes jeg fandme også. Jeg skal min sko. Ja, jeg har ikke min sko, men jeg er grødder til det. Det er sgu lidt for, det er lidt for skottet der. Jeg var sådan en fede sko, jeg bare så bare helt over rundt. Det er godt nok mindre end det sidste. Det kan I helt sikkert forstå, hvad du synes. Men her er en par gamle sko i hånden. Det var min sko. Jeg er bare så rigtig glad for, at du synes. Ja, jeg er bare så glad for, at jeg må godt på mål. Men jeg skal de sko, dine sko. Ikke mine gamle røgsere. Ej, men altså, jeg har ikke andet end de her. Og så de gamle røgsere, der er hjemme.
Det her synes jeg fandme for dårligt. Jeg elsker dine sko. Lad mig kysse dine sko. Jeg elsker dem så meget. Ah, det er lige nok meget der, synes jeg. Det skulle lige op af den der. Men jeg synes, jeg gerne vil have dem. Så køb din egen. Du får dem ikke. Jeg bærer dem med dine sko. Jeg elsker dine sko. De er så pæne. Se formen. Det er jo kunstværk. Det er sko. Jeg elsker dine sko. Jamen. Så tag dem da. Tak. Mange tak, min gode ven. Hvad er din sæde, Morten? Hvad? Hvad står der på din sæde? Jeg elsker dine sko. Nej, gud. Det kan du, for jeg fokuserer på vores bagkund her. Det står seriøst på den. Nej, man kan ikke se noget. Nå, hvem har så lyst til at springe op? Hvad er det? Du skal... Nej. Ja, jeg kunne give mig en fremkæmpelse kameraen, der ligger nede ved dig. Jonas. Jonas, hvad er det for noget? Jeg kan ikke holde det. Frokost, spænd din. Man kan jo ikke frem ud for at sige, at du er den sidste ham, der er møllende. Hvor er det så du på havet? Den skarpeste skæg i munden. Samme udvær skulle du se, at der er kaffe over roen, det her. Og sukker og mælk og diverse. Nå, ja, men i hvert fald så velkommen her til selvhjælpsgruppen for begynder. Jeg er afhængig af forskellige ting. Ja, mit navn er Bob. Og velkommen til. Jeg synes, jeg starter med lige at vi tager rundt og fortæller, hvad hinanden sådan er afhængig af. Og så tror jeg, det er det for i dag, ikke? Knud, vil du starte? Ja, ja. Karklud. Ja, den er ikke god. Der er mange motiv i sin karklud. Det kan være farligt at være afhængig af karklud. Ja, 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 Knud. Ja, viskestykker. Det er lidt det samme som karklud. Den er heller ikke god. Ja, du er lidt syr, du er. Ja, ja. Nå, men i hvert fald som sagt, så er mit navn, det er Bob. Og jeg er meget afhængig af firkantede svampe. Men så kan det jo gå. Nå, men vi ses næste. Det må være lørdag. Samme tid og samme. Så jeg er sted bare i lokalet siden af. Ja, tak. Ja, hej. Hej. Svampe på firkant. Skal du ikke bare grave det? Skal jeg tage den der? Nej, det er noget i stand til, så jeg skal lige rydde op efter den der selvhjælpsgruppe. Så skal du filme, at den laver noget? Ja. Skal du filme, at den laver noget? Gør den ikke nu. Gør den ikke. Kan du rydde op? Og hvem laver den? Det bare... Så er vi klar. Kameraet kører. Thank you.
for løg. Ja, men det kunne jeg ikke. Altså, jeg havde fået det bare at charmere den. Når jeg ser mig i spejlet, så siger det blå. Ja, hvem har så lyst til at prøve kræfter ved den store scene? Jeg har fået lige skruet fra Emma! Ja, hvordan? Emma er ikke stor nok til de store fra. Sætter på, stikker i, suger piller. Kort sagt, en masse isenkram, der kun gør skade. Jeg har i samrådet med Universitetet i Jørgensen-Kundenstadt af Mainz udviklet en række spændende artikler, som hvis det bruges rigtigt, vil gøre det af med alt, hvad der hedder børn. Jeg vil starte der, hvor en mand og en kvinde mødes. Mellem disse to
kan der opstå sød musik. Ikke noget af det, den her sådan her sådan heavy metal, men sød musik, noget af det, Henrik Kildberg måske. Disse to mennesker kan ved en usynlig kraft begynde at drages imod hinanden. Og det er der, det er der, det farlige opstår, og det er der, man må gribe ind. Når disse to mennesker begynder at drages, og rummet bliver for varmt, så kan manden, som det, ja, vi kan kalde det som det i et eller andet forspil, tage denne nål og med tilhørende tråd, og simpelthen til kvindens åbelse. Dette stopper kontakt mod alt vedkommende. Kvinden kan, som svarer på mandens lille hjælpførn, vi kan kalde operation, tage fat om mandens nedre dele. Ja, jeg kan måske bedst vise disse tips. Hun kan simpelthen tage fat om mandens nedre dele. Har simpelthen... Hun kan også gøre noget andet for ligesom at fordamme virkningen. Man forestiller sig, at man lægger mandens nedre dele på hvor en flad plade eller noget, så kan hun tage denne ske. Og simpelthen... En meget effektiv metode. Men... kan under denne lille seance måske krykke lidt. Men der må kvinden absolut ikke blive forskrækket. Hun skal kan roligt opfatte det som en form for nydelse. Hvis det trods alle disse præventive midler alligevel skulle gå galt, så må kvinden foretage en såkaldt udskydning. Og til det kan hun vælge at bruge den her. Denne her. Hvis man forestiller mig sig, at man påsmører lidt siddendræbende creme på denne her, så kan hun virkelig komme i dybden. Hun virkelig komme fra den ene ende til den anden. Men her må absolut advares, for har kvinden indre blødninger, såsom menstruation og lignende, kan denne svuppen og de indre blødninger sammen med sæddræbende creme skabe en slags candyfloss, som i denne her forbindelse ikke smager særlig godt. Nu håber jeg, at jeg har bidraget til, at I hver sær vil tænke lidt over næste gang, I tænker på, at det måske kan gå galt at bruge disse alternative midler. Og så håber jeg på, at I vil møde op til mit næste foredrag, der hedder... Hvis verden er en snekugle, hvem ryster den sig? Tak for det. Hvad var din sætning? Hvis verden er en snekugle, hvem ryster den sig? Og det jeg så har valgt at snakke om i dag i dagens fritid, det er, når jeg ser på dig for eksempel, så tænker jeg fisk. Og det gør jeg. Det er sådan en sjov lille ting, der hedder associationer. Associationer, det
Det er sådan en sjov ting. Den popper altid op på de mærkeligste tidspunkter. Når jeg er i biografen og ser trailerne til den næste store film. Og så kommer jeg virkelig til at tænke på, øj, jeg skal tisse. Og det skal jeg jo så, og så går jeg derud. Og så kan jeg jo lige så godt tage mig tiden til lige og så have det lidt sjovt derude. Og så går en film af Transformers heller ikke. Og det er sådan, associationer fungerer. Den tager os fra et sted og leder os til et andet, og det er bare en sjov ting. Altså, det kan være sådan noget, som jeg lige ser på dig, og ser, du ser da egentlig godt ud. Skal vi gifte os? Det kan være sådan noget, som jeg lige ser. Hun er sgu da græd. Det er associationer, og det er sådan nogle ting, jeg får, når jeg ser. Når jeg ser. Når jeg ser. Hvem fik du meget ud af? Hvem vil så? Daniel, hvad er det så? Min mand går ud. Han kommer ind. Hallo, ja, er det ham? Nej, for helvede, hvem er du? Hvad? Ja, det vidste jeg jo ikke, vel? Nej, det er der ikke, om du ved. Nej. Nå, du skal bruge nogle. Ja, okay, klar. Ja, du har ringet til mig jo, fordi jeg... Jo. Jeg udlejer folk til shows og sådan noget, ikke? Hvad er det, du skal have? Julefrokost, okay. Hvornår snakker vi sådan omkring jul? Okay. Nu skal du høre. Jeg har forskellige folk. Altså, jeg har kontakter til, jeg har alle de fede. Jeg har Janet Jackson og Timberlake og Timberland og Sømmerhandlen, og jeg har alle de fede. Jeg har bare det hele. Det skal du tænke på. Jeg har bare det hele. Jeg har alt det godt. Jeg kan skaffe det hele, mand. Du skal til. Hvad skal du bruge? Nå jo, så har jeg helt øje om. Jo, så har jeg helt rigtigt. Jo, han kan lave sådan nogle lyde. Nej, ikke udtaler. Nej, det er ikke buken. Det er sådan en ryg. Ja. Jo. Jo, helt sikkert, ja. Nå, jamen, jeg kan også skaffe det, hvis det skal være. Er det nu mere på? Okay. Hvornår snakker du sådan? Du snakker 24. Okay. Nu skal jeg tjekke din kalender engang. Ja, det så godt, de kan. Det siger vi bare altid, og siger ringe til dig. Hej. Min tekst var Patrick Ryg og... Nej, hvad? Prøv at rygge show. Prøv at rygge show, nej, kender du ikke? Vi laver alle sammen. Hvad sker der? Hvem vil nu? Emma? Nej. Vi kan stemme op, det sidder rigtig demokratiske folketyp. Hvem synes, at Emma skal gå op i? Nej, han har meldt sig. Lige hvor de ender hen. Okay. Hej, lille bjørn. Er du så klar til at lære noget fysik i dag? Ja, jeg er klar. Okay, godt. Det du gør er... to sekunder. Glem ikke noget. Ja. Skal vi lige have sikkerhedshandskerne på først? Sikkerhed først, forstår du nok. Jamen, er det ikke mig, der skal lære det? Er det ikke mig, der skal... Ej, men de voksne, de er jo ældre, så de ved mest, ikke ligesom? Altså, og lige... Okay, ja. I bruger den øverste etage, ikke?
du tager det her litermål, så flyver du, så hælder du 10 ml vand op. Op i den her kolbe, så tager du noget kobbersulfat op, en halv teskefuld var det, hvis det var det. Så putter du en lille bitte smule salt op. Nej, det skal du ikke bruge nu. Haha, du troede lige mig. Så skal du tage det her reagensflaske der. Det ligger lige over. Ja, du finder lige med. Så kommer der bare milliliter. Ja, nu skal du ikke være flabet. Bare fordi du kun er 7 år gammel, betyder det altså ikke, at du skal spille dum 24-7, vel? Det du gør, det er, at du skal tage det her reagensflaske, så skal du fylde en hel masse NaCl op. Det er den formelske betegnelse for salt, men det ved du sikkert ikke noget om. Nå, så tager du det her salt, og så tager du en lille smule vand, og så sætter du det hele over kog over en bunsen. Bunsen brænder. Okay, jeg skal prøve. Ej, du skal ikke prøve. Det er fordi, det er der, det hele går galt. Det er der, det hele kollapser. Du skal bare gøre det, okay? Okay. Hvad var det nu? Jeg skulle tage nogle miniliter. Men nu skal du altså huske, og når du skal sætte en prop på reagensglasset, og du skal smøre proppen først, for ellers så kan det helt eksplodere, og det kan fucking gå i luften, mand. Okay. Ej, hvad fanden laver du, mand? Jeg sagde, at du smører proppen! For helvede, mand, I unger, I er så fucking udulige. Se nu, hvad du har gjort. Du behøver ikke at lave lidt rapport på den her opgave. Det er sgu i orden. Jeg skal også nå en fave nu, så. Men altså, du skal lige huske en ting. Hold dine venner tætte, men hold din guldfisk endnu tættere. Var det din sædel, det du sagde til sidst? Ja. Ja, okay, ja. Uden det der guldfisk, eller hvad? Nå, okay. Bare hold dine venner til det. Men hold dine, og så står der ikke mere. I dag vil jeg så fortælle lidt om, hvad I skal gøre, når I en dag bliver voldtaget. Ja, der er mange, der render rundt med den frygt om at blive voldtaget, men jeg har de 6 gode råd til, hvordan man undgår det. Nummer 1 er, hvis du skulle risikere at blive voldtaget, så er det vigtigste, at du skal overleve. Overlev, ja, så er du sikker. Hvis du skulle risikere at være en dreng, du bliver voldtaget af, så skal du bare sparke ham i bollerne. Jeg ved, det er erfaring. Ja, nu kigger jeg jo sikkert og tænker, det er noget mærkeligt noget, for jeg er jo en pige. Men der er forsider, I ikke kender til. Nummer 3, det er, hvis løb, hvis det er en person, der er meget stærkere end dig, fordi så er du dømt til undergang. Det går simpelthen ikke, hvis han er meget højere og stærkere. Så løber du. Og hvis du skulle risikere, at det var et næsehorn, der løber efter dig og vil prøve at voldtage dig, så skal du løbe lidt zigzag. Sådan her, cirka. Så foregår det sådan her. Så kan den ikke finde ud af det, og så fanger den dig aldrig. Nummer 4, det er, at du skal altid sørge for at enten have en lasso med dig, fordi at så kan du fange din voldtægtsmand og stikke ham ned med en kniv, når han så kommer tilbage. Nummer 5, det er, at hvis nu at han prøver så at voldtage dig alligevel, så skal du bare råbe, jeg har AIDS, fordi så vil han have det. Hvis du risikerer, hvis du er en af de heldige med kønsvorter, så kan du eventuelt vise ham den. Det er ikke særlig mange, der tænder på den slags, så du er næsten sikker på, at han ikke tager dig. Nummer 6, det er så, at du skal
du skal kende dine fjender rigtig godt. Fordi at hvis du holder dig meget nær, så kender du alle deres bagsider. Og hvis du skulle